velkommen til den her video. Og i dag er Benjamin lige kameramand. Bare lige hurtigt. Ja, bare lige hurtigt. Ja. Vi skal præsentere os selv. Ja. Skal vi starte med P? Ja, vi starter lige med mig. Jeg hedder som sagt Nora. I kan finde hans kanal inde på YouTube. Den hedder Nora P. Nej, det skulle du ikke sige. Jeg skal fortælle dig selv. Undskyld. Ja, jeg hedder Nora. Nora Trumper Breisler. Men der er mange af mine venner, der kalder mig bare P. Kameramanden og ham der. Stop nu, P! Og så, hvad hedder det? Ja, det var egentlig bare det. Og I kan også finde min YouTube-kanal. Den hedder bare NOAH mellemrum P. Okay? Og så er det ham der. Husk at spille Fortnite. Ja. Jeg hedder Nora. Der kommer til at komme nogle Fortnite-videoer på det her kanal. Det her er det eneste. Jeg hedder Nora. Jeg skal lige huske. Osborg Langgaard. Jeg er med på P og Benjes kanal. Jeg hedder ikke Ben, jeg hedder Benski. Benji 14. Altså, på YouTube, så hedder jeg Benjamin. Men man kan ikke finde mit kanal, hvis man skriver Benjamin. Man skal bare skrive Benski 14. Så kan man og finde fandme husk at subscribe og like af med. Ja, til hans kanal, altså P's. Og mit. Men jeg må ikke få en YouTube-kanal. Jeg tror hvis til gengæld har han mange skins i Fortnite. Det skal til min store har skaffet ret mange. Men jeg har så også skaffet lidt, meget lidt. som min store ikke gider have. Og altså, hvor mange, skriv lige i kommentaren, hvor mange af jer kan lide Credit i Fortnite. Is it right? Og skriv, hvor mange skins I har nede i kommentaren. Ja, skriv lige i kommentaren, hvor mange skins. Ja, altså, Benjamin, ikke? Hvad skal man sige? Han er ikke ny begynder, vel? Nej, han er fin. Og han er okay. Han er faktisk god til Fortnite. Ja, jeg har nogle Han er bedre end ham der. Nej. Ham her, ikke? Altså, han, ikke? Så er du med. Nå, altså, så det der også lige irriterer mig over. Ja. Okay, Nora, nu skal du præsentere dig. Jeg har præsenteret mig mit navn og sådan noget. Hvad laver du? Hvor går du til? Håndbold. Husk og... Husk at græde, eller hvad? Okay. Jeg har faktisk ikke mere. Så siger vi hej. Eller, du skal ikke have så meget skærmtid. Du skal have 5 minutter. Nej, vi skal have 40 timer. I skal se på mine videoer og please. Nå ja, det er Altså, måske kommer der nogle, altså, og skriv lige kommentar på nogle af min video, på Benjas video, og på min video, hvor mange der lader tech deck, skateboards og cykel, og det får penge nu. Så subscribe, hvis I har en mor. Subscribe, hvis I har en mor. Hej, mor. Jeg har fået en krog i fjeset, mand. Ja, men det er fordi, jeg fangede ikke nogen fisk, så fangede jeg sgu da bare lige dig. Nå, så siger vi hej og velkommen. Så siger vi hej. Og husk at like og subscribe. Klik på klokken. Ding, ding.